Tak fordi du har valgt at kigge med. Det må betyde, at du har lyst til at tilrettelægge en særlig oplevelse for dine medarbejdere og for din virksomhed. Og det kan du i den grad her hos os. I denne video vil jeg præsentere dig for 3 oplevelser, hvor man virkelig mærker, at vi er et sted, hvor naturen kan feje benene væk under en. Og så vil jeg præsentere dig for en 4. oplevelse, som er grunden til, at folk kommer igen år efter år. Jeg hedder Morten Riis, og jeg er direktør for Vadehavets Oplevelser. Jeg har boet i Nationalpark Vadehavet de sidste 25 år. Nu vil jeg gerne give dig 3 gode grunde til at komme og besøge Vadehavet. Ud af Sankt Østers på Østersbankerne er en helt særlig oplevelse at stå og spise dem friske derude i fællesskab med dine kollegaer, eller tilbage på Højergård og tilberede dem i vores køkken eller over åben ild, er noget, der er helt særligt. Sort sol, som er 1 million stager, der går til ro på samme tid, er noget, I skal se, når I er i det sønderjyske. Og sidst men ikke mindst, når I står på vaden eller går tur langs vestkysten og får oplevelsen af, at man er lille i forhold til noget større og kan strække øjnene ud i et naturreservat og et område, hvor mere end 40 millioner fugle samles. Nu har jeg givet dig 3 gode grunde til at komme og besøge os i Vadehavet, men jeg vil godt give dig 1 mere. Vi oplever, at vores gæster returnerer og kommer igen år efter år. Og det gør det, fordi de får oplevelsen af samvær, fællesskab og nærvær på en helt særlig måde. Og når det så samtidig foregår i omgivelser, som er historiske, på Højergård eller på Nørre Sødam, så er det mindeværdige oplevelser, som man aldrig glemmer. Når du som virksomhed har valgt at booke Højergård, så har vi naturligvis faciliteterne, I skal bruge. Vi har mødelokaler, vi har små og store mødelokaler, vi har AV-udstyr, og så har vi vores helt unikke køkken, hvor I som virksomhed også kan tage medarbejderne med over, og så laver vi mad sammen. Og vi har i øvrigt nogle rigtig, rigtig fine værelser og andre faciliteter, som I nu har brug for. Vadehavet og de oplevelser, som det deler med sig, betyder utrolig meget for mig, og dem vil jeg gerne dele med dig. Jeg vil gerne stille op til et inspirationsmøde, hvor vi kan sammensætte den helt særlige pakke, der passer til din virksomhed og til det, I godt kunne tænke jer. Du kan booke en tid i min kalender lige herunder. Hvis du er interesseret i priser, kan du bestille et tilbud ved at indtaste din info herunder, så sender vi noget til dig. Tusind tak, fordi du så med.